Velkommen til dagens video. I dag kommer jeg til at vise, hvor gode vi er til Flag Wars. Vi er virkelig gode, især med crouching, fordi jeg spiller computer i dag. Nærmest umuligt. Og vi kommer til at prøve at blive de bedste til Squid Eventet, hvis vi kan dræbe nogen. Det ser ud til, at vi ikke kan det. Så ud til, at vi bare bliver nødt til at blive bedre. Så vi kan også bare blive bedre ved at spille spillet i 100.000 år og få alle tingene i spillet, og ellers så kan vi også bare blive bedre på andre måder, som at få en masse penge og købe alle cosmeticsne og få guns og alt muligt, som vi kan snakke endnu mere for evigt, så I kan bare blive mega irriterende jeres forældre og alt muligt. Så den her video kommer til at være så lang som muligt, så I kan irritere vores forældre. Det handler det virkelig om, hvis I kigger på fjernsyn. Så det er den vigtigste ting. Hvis I kigger på fjernsyn, så skal I gøre det her om aftenen. Så skal I save den her video faktisk til om aftenen, når du skal i seng. Og så skal du se den færdig. Det er den bedste experience. Og det er rigtigt. Fordi den her video er den dårligste i verden. Den her video kommer til at være virkelig god, hvis vi ikke grinede. Men vi griner, fordi vi er så dumme. Så den her video kommer til at få low views, og man skal virkelig høre mig klikke. Og hvis du ikke kunne høre mig klikke, så har du en øresygdom. Men det kunne du nok, fordi min kliks ikke virker. Og det er også nok på grund af, at rød team er det dårligste. Men man kunne også bare sige, at Squid Eventet er en trekant. Og det trekant-eventet, ligesom at jeg snakker lige så meget som muligt, så vi kan irritere jeres forældre og sige, at det her det er YouTubere, der snakker hele tiden. Så det er en god ting. Og vi kommer også til at trykke på 7-knappen for absolutely no reason, fordi jeg skal lære controlsne på computer, og jeg ikke kan finde ud af at spille på computer. Jeg spiller på iPad sindssygt meget, men jeg kan ikke spille på iPad, fordi jeg har den dårligste YouTube-kanal. Og den her video kommer til at blive uploadet på en Nokia iPhone. Så det er i hvert fald meget realistisk. Så Squid Event er faktisk en god event. Faktisk en pisse lort, fordi der spawner ingen gode ting. Der er ingen gode svær. Men det er også godt for jer, som der grinder spillet. Fordi nu er det tid til at grinde spillet. For penge. Altså det er meget vigtigt. Men hvis du ikke er god, så kan du også bare dræbe en masse og købe minigun eller bruge Robux. Men I kunne også bare købe minigun, som jeg lige sagde. Og jeg kan også bare tale sindssygt hurtigt, så vi tager jeres forældre. Men sådan, nu ser det ud til at være godt inde i Squid Eventen. Vi får en masse, så kommer vi til at prøve at åbne nogle crates og prøve at få nogle godlies, hvis jeg kan finde ud af det. Hvis man lige kan åbne Squid Eventen. Ja, det ser ud til, at vi ikke kommer til at... Så vi kommer til at prøve at få nogle af de her gode nogen, hvis vi kan finde ud af det, eller bare så længe vi kan. Så skal vi også lige lade, hvis jeg kan finde ud af det, som jeg ikke kan, så derfor kommer vi ikke til at gøre det. Så computer er faktisk ret svært at spille for mig, fordi, hvad gjorde jeg lige der? Sådan. Så jeg spiller også Minecraft, det er derfor jeg troede, at den der F1 fik ud af det, gav ud af min inventory, men så ud til, at man ikke skal trykke på den inden Roblox, fordi det ødelægger det. Det virker ikke på iPad. Eller gør det, når man lægger meget. Eller jo. Og det her, det er også tips, by the way. Så hvis du virkelig skal blive bedre, det her det er nogle tips, det er ikke hvad der handler om videoen, men det her det er bare nogle tips. Så du skal spare penge til at købe minigun, hvis der er nogle events, så er det en meget god idé at grinde det. Man kunne også gøre andre ting, som at købe andre gode guns, hvis jeg lige kommer til at vise dig. Så du kan også gå ned, hvis du scroller ned, lad mig bare lige finde det, Ja, den her gun, den er meget god, altså man kan tage nogle skins på, hvis man har lyst til. Det her det er en ret ny video. Du kan også tjekke ud min gamle kanal, som der hedder ProBear13. Så det kan du også tjekke ud virkelig godt. Den har nogle videoer, men jeg kan ikke uploade på den, fordi den svære kan ikke bare gøre det. Altså, jeg kan ikke komme ind, jeg mister min kode til den. Så det er helt fint. Men den her video er i hvert fald meget bedre end alle de andre inde. Du kan også se en Pet Simulator X tutorial inde på min ProBear13 account, og det her det er en reklame for den.
Jeg lyver faktisk af det ikke. Det her det er en kæmpe stor joke. Vi spiller bare det her spil for sjov. Så den her video kommer til at være meget god, på grund af, at vi kommer til at høre mig klikke lidt, fordi det er bare meget vigtigt. Og så kommer vi også til at snakke, hvorfor at Flag Wars er et meget sjovt spil faktisk. Altså, det er et meget sjovt spil, fordi du kan spille det i lang tid, når du er noob, men når du bliver en god spiller, så er det ikke så sjovt. Så kan du move on til andre spil, jeg kommer til at uploade på den her YouTube-kanal. Meget af det kommer til at være Flag Wars content, men noget af det kan måske også være anti-content. I kan også recommend ting ind i commentsene. I kan recommend alle de populære spil. Jeg ved i hvert fald, Grow Garden er faldet af, så derfor kommer jeg ikke til at spille det. Så I kan godt recommend Grow Garden over andre spil, så I kunne også vælge nogle af de eller de 3 mest populære. Jeg kender ikke spillene så meget, så derfor måske 99 in the Forest, Steel Rebellion og Plant vs. Brainrot kan I måske recommend. Men jeg kommer kun til at spille den, hvis I recommender, at jeg skal gøre det. Så det er i hvert fald en af tingene. Når jeg husker inden i Flag Wars, så skal du altid huske at købe vent lige, jeg må bare lige finde det. En Necessary Medkits. Du skal aldrig bruge det med penge, men inde i event, så er der en insanely god ting. Den her ser ret nice ud. Hvordan fuck man den? Nå, men man kan også købe andre ting. Man kan også købe penge for Robux, som du aldrig skal gøre. Altså, men du kunne også tjekke nogle andre videoer ud på min kanal. Jeg har allerede en video, uploadet en video før det her, som der var ret god, og jeg kommer til at uploade den her måske cirka dagen efter. Hvis du ser det her, så er du en futuristic man. Wow, hvordan gør man det her? Se, flamethroweren er ret god, men den er også meget pay to win, faktisk. Så det her spil er faktisk okay pay to win, men der er en masse dårlige spillere, så derfor er det ikke pay to win, indtil at Halloween-eventet kommer. Men det er det perfekte time, fordi der kommer til at komme en masse gode ting, så du skal spille, når Halloween-eventet kommer, hvis du ser den her video. Hvis du ikke ser den her video, som du gør lige nu, så skal du spille Halloween-eventet alligevel. Hvis du har hørt om den her video, eller hvis du har lyst til at snakke om den her video, så skal du recommend den for folk, fordi eller share den. Du kan også måske like eller subscribe, kun hvis du kan. Du skal faktisk ikke gøre det alligevel. Du må ikke subscribe, du skal faktisk kun like, eller faktisk jeg lyver, du skal like en af mine videoer, og så skal du subscribe på grund af den her video. Det jeg kommer til at uploade på et andet tidspunkt, fordi jeg er ikke så god til at edit, så derfor kommer jeg ikke til at consistently det. Måske hvis du kigger ind på min ProBear13 account, så kan du godt se hvorfor. Men det er i hvert fald en af de gode ting. Så det er også ret svært at uploade, fordi man skal faktisk edit virkelig mange, no mindre at man bruger en AI, som det er snyd faktisk. Fordi jeg kommer ikke til at bruge den her AI voice, jeg kommer ikke til det, by the way. Jeg kommer til at skrige ind i mic'en, når jeg dør. Så det er i hvert fald en af tingene. Og kun hvis I har lyst til det, så kan jeg skrige ind i mic'en. Har du lyst til det, så skal du comment. Ja, hvis du ikke har lyst til det, så skal du comment nej. Hvis du ikke har lyst til nogen af dem, som du selvfølgelig ikke har, fordi jeg ved, at du er god til at joke, så skal du ikke comment noget. Så hvis du har autisme eller ADHD, så skal du comment et eller andet. Eller jeg mener, så skal du comment autisme. Hvis du har ADHD, så skal du comment ADHD. Hvis du ikke har noget, så skal du comment normal. Og hvis du har noget, så skal du comment normal. Jeg joker, du skal comment, jeg har noget. Eller comment. Men hvis du har alt eller begge ting, så skal du comment alle ting. Hvis du har noget andet, så kan du også comment jeg har noget andet. Og hvis du ikke har lyst til at comment noget, så lad være. Hvis du ikke har lyst til at like videoen, så lad være. Hvis du ikke har lyst til at subscribe videoen, så skal du bare lade være. Hvis du ikke har lyst til at subscribe på grund af videoen, så kan du også lade være.
Så det her, det er faktisk en god video, fordi den faktisk hjælper dig med at understand spillet med ingen grund. Se, hvis du ikke vidste noget, så er det faktisk, at du kan gå ud og fiske. Og det er faktisk gratis mad på en måde. Hvis du får makrel, smager virkelig godt, så det synes jeg, men der er også nogen, der synes, det smager lort. Når jeg skal skrige nu. Sådan, nu er jeg færdig med at skrige. Nu kan jeg sige, at nu skal jeg skrige endnu højere næste gang jeg dør. Sådan, nu kommer jeg til at skrige endnu højere næste gang jeg dør. Så næste gang jeg dør, kommer jeg faktisk ikke til at skrige. Fordi, at I måske hører nogle noises, fordi jeg sidder og uploader en video sammen med min bror. Eller min storebror mere. Så hvis I har lyst til at hjælpe ham, så kan I gå ind på mine kanaler, like and subscribe, og så kommer jeg til at hit the subscribe med en nuclear bomb. Så vidste du godt, at det gav faktisk flere subscribers. Og så hvis du liker, så kan du få ingenting faktisk. Jeg kommer ikke til at give dig en cookie, hvis du subscriber eller liker. Ligesom de andre videoer. Det har jeg ikke lyst til. Jeg har ikke nok penge. Så jeg kommer heller ikke til at have reklamer i sådan nogle her videoer. Det kan jeg faktisk ikke lide, fordi det er ret irriterende. Mindre det passer ind med timing, som noget med en flamethrower, så er der en reklamer med et eller andet cool. Så det er det eneste, jeg kommer til at reklamere for, hvis jeg bliver en stor YouTuber, som jeg aldrig bliver. Så derfor, hvis I har lyst til at reklamere for nogen, så er det mig, fordi så er det faktisk 1 krone eller $1. Når jeg bliver større. Og det her, det er en promise, jeg keeper, indtil at jeg bliver større. Så det mener 100 subscribers eller noget. Og når jeg hitter 100 subscribers, så kan jeg måske give et giveaway. Kun måske, jeg kommer ikke til at sige ja. Men nu ser det ud til, at mit team vinder, fordi de er okay gode. Hvis du har kippet ud af scoresene, så kan du se, at vi har tabt på et tidspunkt. Hvis du ikke har, så er det godt. Fordi så kan du ikke se for meget, så er du blind. Og hvis du bliver irriteret på mig, så kan du bare skrive det i kommentarerne, at du er fucking irriterende. Du må gerne bande, især på Amerika-videoer. Især i kommentene. Men du må aldrig skrive noget dårligt ind i et videogame. Man må aldrig sige easy, når det ikke var easy, ind i et videospil. Og jeg døde jo også, så... Sejt, jeg jokede. Vi skal ikke skrige, fordi så kommer der til at være en nuclear explosion, som der kommer til at sige BOOM! Og så kan der også ske alle mulige andre ting. Man kan vække folk op, og det har man virkelig ikke lyst til. Wow, det her det er virkelig dårligt. Så det her, det er måske den dårligste weapon. Psych, hvis man har den her Sassima shotgun eller en shotgun, så er det en af de bedste, men ikke når man skal trykke på den her. Den her shotgun er completely lort, men den er considered en af de bedste guns i spillet. Nu kommer jeg til at vise dig ud af mine guns, hvad de bedste er. Så det du altid gerne vil have er en raygun. Den er sindssyg. Jeg er lidt pay to win, men raygunnen er god. Det samme med den her år så ud til, at vi skal lige spille det nye Squid Game map. Du kunne også købe det her, som der er sindssygt. Jeg har allerede købt det, fordi jeg er en lille bitte smule pay to win. Ja, men du kan også like det her spil, så du faktisk kommer op og får koder. Det er faktisk virkelig smart, fordi så får du penge for events og alt muligt. Faktisk det bedste jeg kan. Nu kommer jeg til at vise. Så de her to er nogle af de bedste guns, du skal altid have. Hvis du kan få den her, det siger mange YouTubere, at det er den bedste. Og hvis du har lyst til at være meget pay to win, så kan du købe den her. Nok ikke den her, men våbne. Så kan du købe den her, tror jeg, eller kan man ikke købe den mere, så Iceblade, og mindre at den her koster noget, så er det ikke ud til, mindre at noget andet koster noget. Jeg tror nok, at den her koster noget, så derfor kan man købe den, eller tage et skin på. Der er ikke særlig gode skins på det. Men man kunne også købe nogle
De her er sindssyge faktisk. De er så sindssyge, den her, at det er den faktisk bedste svær i spillet. Nu mindre at man er god med det her, den her, den er faktisk sindssygt lort. Man skal aldrig have købt det, men jeg har købt det. Du kan også lave en loadout, men det er bare spil, fordi det her, det er bare det dummeste, man kan. Hvad har jeg alt først? Du kan også lave et second loadout, men det er bare dårligt. Loadout faktisk. Du kunne også lave det, fordi jeg ved ikke om det er automatisk. Jeg har bare lavet et loadout før. Og hvis du har lyst til at lave et banner, så er det bedste banner du kan tage på, eller det mest relaxing af det, enten det her bubbles, det er meget dejligt, eller sådan nogle her katte. Men hvis du ikke kan lide katte, så kan du også bare tage noget som Amerika. Så det kunne man også, hvis du har det. Man kunne også tage noget andet, hvis man har det. Du kan også tage de her, de er nok de mest relaxing ting. Men jeg ved ikke helt, hvordan man får dem, fordi jeg sidder ikke og no life for det her spil. Og det her, det er bare en video, jeg har uploadet. Det betyder ikke, at jeg kommer til at uploade sindssygt meget. Jeg snakker bare i den her video, fordi jeg er god til at snakke. Og det er i hvert fald en af tingene. Så jeg tror, jeg kommer til at ende videoen til i dag. Så vi ses, guys!